Jeg tænkte, at i dag der vil jeg lave en Q&A. Det er ikke en Q&A. Jeg vil bare svare på nogle af de spørgsmål, I har lagt ned i kommentarerne og sådan noget. Kasper, vi vil gerne bare se en vlog. Ja, men jeg har ikke filmet noget i dag. Det er derfor. Vi har ikke lavet en fløjtende fis, mig og Freja. Så jeg tænkte, at jeg vil svare på nogle spørgsmål, bare så I har et eller andet at se på. Er det en god idé? Det første spørgsmål, det er, det her Ole, så mange like den her får, så gammel er han. Nå. Ja, okay. Kan du prøve at snakke om, hvordan det er at filme en spørg Kasper video ude i offentligheden? Er det ikke akavet til så tosset med et kamera i hånden, når andre kigger? Med hensyn til alle de lagens events, du er til, er du så ikke karakter hele tiden, eller kun på kamera? Hvordan veksler du mellem det? Der er rigtig mange spørgsmål der. Når man skaber sig tosset, eller man bare går rundt og stener med sin kamera, så er der altid nogen, der kigger mærkeligt på en, når man står ligesom og vender et kamera mod sig selv og snakker. Altså de fleste, de har måske lidt, ikke et vildere kropssprog, men du ved, man gør et eller andet. Du ved, altså, jeg tror bare ikke, folk er vant til at se nogen gå rundt med sådan en større kamera og filme sig selv. Jeg føler ikke, at det påvirker mig på nogen måde. Jeg ved ikke, om jeg bare er ligeglad med, om folk i kigger på mig, hvad de tænker så om mig. Jeg har altid været lidt ligeglad med det. Jeg var også sådan i folkeskolen, der var jeg også klassens klovn og sådan noget. Altså, jeg tror bare godt, jeg kunne lide at få opmærksomhed dengang. At bare skabe mig tosset på en eller anden måde. Så jeg tror bare, det ligger i mig at være en idiot. Man kan sige det sådan. Med hensyn til events og sådan nogle ting, så er, så er jeg selvfølgelig karakter for en kamera, men når jeg ikke filmer, så er jeg det ikke, for det vil fandme være mærkeligt, mand. Så jeg plejer for det meste lige at hoppe ind i det hurtigt og sådan noget. Og det er også derfor, nogle gange så får man de sjoveste sådan reaktioner fra andre, når de ikke lige er parat på det, og sådan noget, lige klar på det, så er det sådan lidt, hvad fanden er det? Det synes jeg i hvert fald er det sjoveste, lige at skræmme folk på den måde. Men ja, jeg håber, du har svaret på det spørgsmål. Der er en, der skriver her, en, der hedder Simon, der skriver, øv, håbede, at videoen var lang. Det er selvfølgelig ikke et spørgsmål, men det er mere sådan, de her vlogs, jeg har lavet her de sidste par gange her, de har ikke været så lange. Jeg tror ikke, jeg har lavet nogen år, jeg kan ikke huske de første, men du ved, den her omgang her, sidste uges tid her, de har altid været lidt mere, ikke så lange og sådan noget, men jeg føler bare, at jeg har svært ved at sidde mig nede, som jeg faktisk gør lige nu, og så bare snakke og snakke. Altså, jeg er virkelig dårlig til bare at snakke foran kameraet. Jeg ender altid med at klippe det meste af det ud af, fordi jeg føler selv, når jeg sidder og redigerer det, jeg lyder som en spasser og sådan noget. No offense to spasmer. Så jeg plejer altid at klippe det meste af det ud. Så ja, jeg har lidt svært ved at høre mig selv på den måde, så grunden til, at de vlogs, der er kommet op her på det sidste, de ikke har været så lange, det er simpelthen, fordi jeg ikke har lavet noget. Jeg gider ikke bare fylde dem ud med mig, der bare sidder og snakker, når jeg selv synes, at det er lidt ligegyldigt. Så ja, jeg kunne sagtens gøre dem længere bare ved at sidde og snakke, men jeg synes gerne, at der skal ske et eller andet, før det er spændende at se. I hvert fald på mig. Nogen, de kan godt finde ud af at få det til at fungere, jeg kan bare ikke. Altså, ja. Så er der en, der skriver til videoen her fra i går af, der hed Verdens Stærkeste Barn. Jeg skrev, at jeg skulle stoppe med clickbait. Lige den video, jo, det er clickbait, for det er ikke verdens stærkeste barn. Men man kan tydeligvis se det min datter på billedet, så hvis man... Okay, jeg kan ikke forsvare den, men... Jeg synes ikke, at clickbait er særlig meget okay. Så er der spørgsmål her fra Kitfugl. Legenden Kitfugl. Viser du nogle gange din datter sin far på YouTube? Og det er selvfølgelig mig selv, ikke også? Vlogsene, dem har hun set også og sådan noget nogle gange. Men altså, hun vil hellere se alt muligt andet på YouTube. Der er virkelig nogle sindssyge ting på YouTube. Jeg holder altid øje med, hvad hun sidder og ser, fordi det er fandme med kok, nogle af de ting, der ligger der. Altså nogle af de mennesker, der laver børneunderholdning, de aner jo ikke, hvad fanden der er godt for børn at se. Så jeg har sådan, når hun sidder på sin, den tablet, jeg har, så hvad hedder det, så hun er ikke i det der børne offline, eller hvad fanden det hedder, mode der, men jeg ved sådan godt, hvad for nogle kanaler, jeg synes er ok, hun kan se og sådan noget, og så sidder jeg og holder øje med det ved siden af, fordi jeg giver hende nogle gange tabletten, og så sidder hun og kigger på den og sådan noget, men jeg holder hele tiden øje med, hvad hun ser og sådan noget, fordi jeg vil ikke bare, at hun ender med at se ham lidt kogeren. Fuck, jeg sidder dårligt. Den video fra i forgårs, hvor jeg sådan sagde, at vi ikke havde rød, eller vi ikke havde en karm, så jeg brugte en ske, tror jeg det er det, jeg siger, og sådan en gaffel. Det er igen bare mig, der koger rundt igen. Det er sådan noget. Da jeg sad og redigerede det, lagde jeg ikke engang selv mærke til, at det var først, når folk begyndte at pointere det. Og hele kommentarfeltet også bare pointeret med, hey, det er sgu da en gaffel, mand. Ja, undskyld, jeg koger bare nogle gange. Så er der helt vildt mange, jeg har set, der spurgt, når man også ser, at der en, der hedder William, der har skrevet, er det Benjamin Managel, du redigerer for? Hvad hedder det? Jeg har kommenteret det på nogle af dem, der har spurgt om det, men der er så mange, hver gang jeg siger, at jeg skal redigere for Benjamin. Ham jeg redigerer for, hans YouTube-kanal hedder Crater, Mr. Crater. Og så har han en kanal med sin kæreste, som hedder Thea.
og Creator. Og det er de to kanaler, jeg redigerer videoer for. Og så er jeg så ansat ved Benjamin, hedder han. Jeg er ansat af ham i hans firma, og så sidder jeg og redigerer videoer for ham. Det kræver rigtig meget tid at sidde og redigere de videoer der, men altså, jeg synes, det er hyggeligt, og så bliver jeg betalt for det. Der er nogen, der spørger her i den vlog i foregår, så vi var ude og optage sammen med BJ og sådan noget. Jonas, jeg ved ikke, om jeg ikke fik det forklaret ordentligt, men det var nogle scener, vi mangler til Kaspers allerbedste kammerater, som vi optog for. Den serie optog vi for 4 måneder siden, tror jeg. Og nu har vi sådan fået det klippet rimelig godt, og så er der så ligesom nogle scener, vi har fundet ud af, okay, vi mangler dem og dem og dem. Det er nogle scener, vi så bagefter har fundet ud af, der mangler. Så det var dem, vi var ude og optage, og det er mest bare sådan nogle, nu går vi herhen, og nu går vi herhen, så der blev ikke sådan rigtig sagt noget, nu løber jeg, og sådan nogle ting, som der bare lige hurtigt skal være inde og sådan noget. Så det fik vi filmet her i forgårs, det var det, vi var ude at lave. Så ja, det vi fik filmet, det var til det første afsnit der. Der er en, der hedder Frederik, der spørger, har du stadig en kæreste? Og ja, det har jeg. Jeg har stadig kæreste med Louise, som jeg viste, lige inden jeg stoppede med at daily vlog der sidste gang. Der viste jeg hende en vlog, så den kan jeg lægge i kort her, hvis jeg husker det et eller andet sted. Så den kan jeg gå ind og se, der ser man hende lige kort. Og ja, det er rigtig sjovt, at hun hedder Louise. Det er sindssygt sjovt, det gør. Det er ikke den Louise, vel? Slap af, mand. Der er en, der hedder Pollepik her, der skal... Han hedder Polle, og så P-I-C-K, så... Ja, men venter han ikke kan stave, så tror jeg ikke, han mener... Ja, okay, fuck det. Hvad hedder det? Han spørger bare, hvad jeg redigerer du med. Og jeg redigerer i Premiere Pro, CC, Cloud, Social, Jeg betaler simpelthen... Hver måned betaler jeg for hele... fucking Adobe-pakken, fordi jeg vil gerne have Premiere, eller jeg vil gerne have Photoshop, så det giver mest mening bare at betale for det hele. Og det koster sådan noget, næsten 500 om måneden, det er helt hjernedødt, det gør. Men altså heldigvis så er det jo ligesom, fordi jeg blev betalt for at redigere, at jeg, kan betale det. Men ellers så har jeg nok fundet andre veje at redigere i. Premiere. Altså, det er så sjældent, at jeg laver sådan nogle, hvor jeg bare sidder og snakker her, så jeg aner ikke engang, hvor mange spørgsmål, jeg skal med. Men altså, jeg tænker, muligvis det var nok spørgsmål for den her gang. Hvis I har nogle flere spørgsmål til mig, så læg den dernede, så prøver jeg at svare på alle dem, jeg kan. Så vil jeg egentlig gerne høre, hvad I synes, altså sådan, fordi at jeg kan godt lide at filme hver dag, men så f.eks. sådan en dag som en dag, så der er bare ikke noget at filme, og jeg bare ikke rigtig har haft lysten til at bare filme et eller andet. Så jeg synes, I skal prøve at skrive dernede, hvad I godt kunne tænke jer at se her på den her kanal her, fordi jeg er åben for at lave det hele, med mindre det strip og sådan noget. Det gider jeg simpelthen ikke at gøre igen. Husk, abonner, subscribe, like, del, like igen, thumbs up, ikke thumbs ned. Alt det der, jeg gør. Og så, læg en kommentar og thumbs up, det er meget vigtigt. Og så skal I se hele videoen. Går jeg tilbage og se den igen om en time, I gør? Fordi så kan vi komme på hot lige nu, og det er fucking vigtigt. Jeg har ikke sagt noget, jeg kunne lave clickbait på endnu. Hvad fanden kan jeg... Jeg finder på et eller andet vildt. Jeg kan ikke finde på noget vildt. Men tak fordi I så med. Vi ses igen i morgen. Jeg skal i hvert fald have gjort hele lejligheden rent. Det ligner bumpelokum. Det er derfor, jeg sidder sådan markant over i siden. Så I kan se lejligheden. Det ligner virkelig pis. Fuck, mand. Det får jeg gjort i morgen. Men tak fordi I så med. Hej.